Velkommen til Danish Paranormal Hunters. Jeg er Simon, og det er Sebastian. Halløj. Og vi har været ude på kortskolen af Esbjerg, Varde, og vi fangede en hel masse ting, som vi gerne vil vise jer. Og det første har vi taget en masse billeder. Det her det er inde på Simon Forelsson 2. Det her billede her først. Og som I kan se, så er der en lille år på min hovedpude, som jeg faktisk ikke er tryg ved. Og som I kan se på det næste billede, så er der ikke noget. Og det er rimelig mærkeligt på Kasper. Det er sådan lidt fucked up. Okay. Og så skal vi så til de billeder, som vi tog ude på kortskolen. Det her det er det første, som Simon han ikke... Forresten. Der er en sløret skikkelse der. Ja. Som, hvis I kigger godt efter, ikke rigtig ligner enten en skikkelse. Det er en anden. Det ligner faktisk den anden. Det er Anders And, der er på flugt. Der er en lige verden. Stålanden. Ja. Fandt ikke rigtig noget. Ikke rigtig noget. Heller ikke rigtig noget. Der fik Simon et kæmpe stort chok. Jeg fik jo en største chok. Han så os selv i det glas her. Han så... det var hyggeligt. Undskyld. Han så os, og han skreg som en lille pige. Det passer. Og lavede en lille pøller i buksen. Det gør så ikke. Eller jeg ville i hvert fald nødt til at låne tilbage til din sexbox. Det begyndte at lugte lidt underligt i hvert fald. Nå, videre. Det tog simpelthen ikke specielt godt. Nej, da jeg hørte den lyd bagved. Heller ikke det. Eller det. Eller det der. Hvad vent? Det er faktisk dejligt om de her. Ja, det kan være hvad som helst. Det kan være hvad som helst. I hvert fald ikke noget, vi er sikre på. Og forresten, det der... Lige der. Det var ikke noget, som der var der overhovedet. Det der, det som Simon... Det der, som der skulle dække de der vinduer der, det var ikke noget... Det var helt rent. Det der, det var noget, der kom på billedet bagefter. Og det ligner faktisk lidt af en... kæmpe fuglelort af en slags. Ja, men... I hvert fald noget med en rigtig stærk energi. Ja. Ikke rigtig noget. Her. Hvis I kigger rigtig godt efter, så kan I se et ansigt eller to hernede. Øjnene der, næse der, og så mund hernede. Og så heroppe, hvor det er pande, øjne, næse og mund her. Så det kan I så se, som I vil, men det er i hvert fald rimelig mærkeligt. Det var uhyggeligt uanset hvad. Ja. Inde i det hus der, for man føler sig ikke rigtig tryg, og man føler sig ikke velkommen. På ingen måde. Nej. Hvis I kigger godt efter hernede, kan I se en underlig form for tøve. Som vi ikke rigtig kan identificere som værende paranormalt. Endnu. Hvis det er det på næste billede, som vi tager lige der, så kan det godt være. Hvis I kigger godt efter, ligner det der en bamse. Herfra. Ja, herfra. Og på næste billede kan I se, at det ligner skrald. Ja. Yeah. Bamse, skrald. Bamse, vent skrald. lige. Prøv lige at blive der. Lad os lige tjekke noget. Hvordan det faktisk er ansigtet, det er væk der. Ja. Er det ikke på dem? Jo. Et eller andet om bagved. En eller anden skikkelse form for ting. Om bagved trammerne. Bælgerne. Ja. Og her, hvis I kigger godt efter her, kan I se, at det ligner et kranie. Øjne, næse og skæg, tror jeg. Altså, jeg så det faktisk ikke der, så det heroppe. Øjne, næse og mund. Og så den her skikkelse her, som selve ansigtsformen. Hvad fanden er det? Lige der. Øjne, næse, mund. Det er så lige der. Rolig nu. Videre. Og her fangede Simon et... Det er kun mig, der har taget billederne. Ja. Simon han tog billeder. Og her var der noget, der fløj forbi ret så hurtigt. Kan man se. Det var ikke noget, der var der overhovedet. Overhovedet? Vi kan vist ud fra, at det er en form for orb eller noget. Der flår rigtig, rigtig stærkt. Lad nu være. Nej. Og langsom computer. Facepalm. Facepalm. Palm. Det gider vi ikke, det der. Nej, der var også ikke noget på de sidste billeder. Luk nu, dit lort. Ja. Og nu går vi så til de film, som jeg optog med kamera. Det er mig. Hej. Og det er mig. Her er vi inde i en... Anden bygning.
Der går vi ind i bygningen. Det er Korskron, det er siges at være hjemsøgt. Efter den blev nedlagt, på grund af at folk har sovet ind op til flere gange. Eller, jeg tror der er 3 dødsfald eller sådan noget i alt. Hvilket bare skrigende uhyggeligt at tænke på. Ja, men det sker jo sådan set alle steder, at folk de dør. Ja, man kan ikke gå for dem selv dør. Nej. Eller selvmord, men det er så bare lidt taberagtigt. Fuck, hvor ser jeg godt ud bagfra. Videre. Vi fandt faktisk ikke rigtig noget her. Det skulle I så ikke have hørt. Nej, ikke rigtig. Derinde var den gamle dansehal. Tager lige de andre videoer. Vi fangede ikke rigtig noget i den video der. Der var vi inde i et hus, som der var tilhørende Korskronen. Og vi kan så se, at der er nogen, der har haft det sjovt med at smadre væggene. Ja, der er i hvert fald også nogle knæpper derinde et par gange. Siden der står Secret Love Corner. Og som adresser. Først lige der. Der er Love Corner. Secret Love Corner. Med adresser det hele. Alt man forventer af et Love Corner. Ja. Det er dobbelt seng. På et tidspunkt var jeg faktisk der inde sammen med mine venner, der hørte vi døren smække nederne. Vi var ovenpå at stå og kigge på det der, så døren smækkede egentlig hårdt. Og I skal lige vide, at det var vindstille den dag. Der var overhovedet ikke noget vind. Så jeg går ud. Jeg fik i hvert fald et større chok og skreg sådan en pige ud derfra. Åh, man. Hvad sker der? Facepalm. Det var mærkeligt. Det går da. Det går nok. Det kunne også få trash i commentsene. Ja. Men det går nok. Det må vi jo finde os i. Ja. Nu er vi gået ind på selve Korskronen. Og der er bare verdens uhyggeligste. Vi skal lige se noget. Man. Derinde bagved var der en luge, hvor folk de lavede... Der er en hånd. Ja, og folk der tog ting herinde fra, ind i det rum her. Ja, jeg skal lige filme hånden. Det er jeg så god til. Simon han følte, det var meget, meget koldt inde i det rum. Jeg tog mit kamera derhen her i slutningen af filmen, og der kunne man høre sådan underlig skrattelyd i lyden. Det var en lille smule scary faktisk, efter hvad vi hørte det, men jeg kunne ikke rigtig føle noget derinde. Så Hey, der var den lys. ja, det var de. Hvad? Vi går ud fra. Nej, det må vi gå ud fra. Vi kan i hvert fald ikke debunk. Eller jo, vi kan ikke. Fuck, hvor er der ikke. Du er så dygtig, Simon. Ja, så det. Vi beklager det, vi er kommet til at sige til jer. For som I kan se lige om 2 sekunder, når vi går ind i det næste rum. Vi er nybegyndere, så det må I lige bære over med. Ja. Det er bare lidt fint. Lige der. Lige der, det er præcis det samme, som vi kan på billeder. Ja, men vi har set nogle underlige skikkelser, og vi har følt os heller ikke rigtig velkommen i det hus der. Nice, det skal så. lige siges, at vi forresten tager derud igen, og er den første. Og I hvert fald efter den første. ja, efter den første, og der har vi købt stemme, elektrisk, Digital recorder. og et night vision kamera. Vi går derud midt om natten sammen med nogle andre, fordi vi ikke rigtig tør selv. Og så går vi ud og snakker med det, som der er der. Ja, det som Hvad end der er der? Det vi følte der er der. Der Simon, der fik du et chok. Ja, lige der, fuck, det var sindssygt, mand. Det var galt. Og så alt det støv. Ja. Det gør det faktisk lidt svært at sige, at orbs, det er paranormalt. Ja. Men så til gengæld, man støv det nedadrettende. Det flyver ikke så tit opad. Men støv, det er jo egentlig bare rester af menneskehud. Eller noget andet. Sebastian, du skal lade mig bøve så meget. Undskyld. Det kommer på YouTube. Ja. Jeg tror, de er ligeglade. Kan du se, vores seerbase, det er bare sådan en totalt snopper. Ja, der så vi noget gå forbi. Hvis du kigger rigtig godt efter. Prøv lige at vise det igen. Kig godt efter.
Ja. Det skulle ikke rigtig have vist min far. Vi ser en skikkelse, der går forbi hurtigt. Virkelig, virkelig hurtigt. Det er ligesom den, nærmest sådan sløret, hvis jeg kigger efter. Det er egentlig underligt, det kommer på, på min mobil. Men ja. Men I skal virkelig, virkelig kigge rigtig, rigtig godt efter. Som vi så lidt der, endnu en gang debunk på vores ene billede. Det ikke er særlig fedt. Nej. I just thought I got a masterpiece. Det var ret så skræmmende at være derinde. Rimelig uhyggeligt. Så det bliver nok sjovt at være derinde midt om natten.